ved godt, der er ikke sket noget spændende. Jamen, det kender du godt, ikke? Jeg gør det der igen. Ikke. Ja, jeg synes, det var spændende, det der med kvark. Kom så. Fuck, man går op høj. Ellers så er det bare normalt hop, jeg ved det ikke, jeg spiller næsten aldrig. Ej, ikke noget her. Kom nu, hvor er den? Ej, den ser lidt speciel ud, den der. Au, det var den ikke. Kom nu, vi kan godt finde dem. Der er 12, det burde ikke være så svært. Vi skal også kigge på tagene og den, man skal kigge sådan lidt skævt. Jeg går lige bag dig for helvede. Fuck af med dig. Jeg vil kigge på min røv, jeg ved godt, du kan lide. Det var det der i går, mand. Det gik vi bare med den her røv i nogle function. Faktisk. Ej, de der sten, de ser lidt besønder jo lige ud. Fuck. De var bare normale. Hvorfor da ikke? Tænk, nu er de bare en kaktus. Hvad fanden skulle vi så gøre? Jeg dør lige om lidt. Jeg har 97 i liv. Ej, der er 3 tilbage. Nu er der sgu da kun 2. 2 tilbage? Uden, det var også det, jeg sagde. Altså, hørte du lige efter, altså. Hallo Amalie. For helvede, der er Amalie, mand. Jeg kan ikke udstå hende. Hvad kan jeg sige? Du kan ikke modstå hende, ved du, som om du sagde. Jeg kan ikke udstå hende. Hvad kan nede på arbejdet, når vi siger, mand, du er kraftedeme lige så dum som Amalie. Så bliver jeg nu kan jeg nu skal ikke sidde og snakke om sådan noget, mand. Forestil dig dem, der ser med, som godt kan lide Amalie. Jamen. Sønd for dem? Nå. Ja, et eller andet sted. Nå ja, det er Amalie har da også sine positive sider, altså jeg ved, kender dem bare ikke. Alle har en positiv side. Det har de. Jeg har bare ikke noget. Hey, jeg går lige bag dig! Forstår du, hvis din kranje? Hvad? Hvad sagde du? Hvor din kranje? Du har ikke hat på. Nå, det er synd. Jeg får ikke ret ked af over, jeg ikke har det på. Jeg ved godt, hvor han står. Jeg har så slået ham dog ihjel. Jeg ved godt, hvor han står. Jeg er den eneste i hele spillet, som jeg ved, hvor han står henne. Ej. Ej, lad være. Hvem var det? Nå, stop. Så dø da! Der er 2 tilbage. Jeg ved det ikke. Du sagde lige, du vidste, hvor han var. Ja, men jeg ved det jo ikke. Jeg tror, han er oppe på taget. Ja, okay, idiotisk, men han står på taget. Der er 7 hus. Jeg tror, han står på taget. Ja, hvilket tag, smarte? Jamen. Ja, okay. Nej, jeg dør snart, hvis jeg ikke. Det er sgu da svært, han går lige hernede. Jeg kan ikke. Hvorfor kunne jeg kunne komme op før? Jeg ved noget på, jeg går forbi og melder. Du går forbi alle hele tiden. Nå, nu kommer de frem, og husk at holde øje med, hvor de er, hvis vi ser. Nå, hvor er de? Hvor er han? Hvor er han? Du kan tage ham frem. Åh, ja! Nu er det vores tur. Og hvad? Hvad? Ej, prøv at se, hvad jeg er. En dildo. Hvad fanden skal jeg med det her lort, mand? En dildo. Nå, det var ikke en dildo. Er det dig, der er vognen? Nej, jeg er en kasse. Der er en stor og fed kasse, mand. Ja. Og hvad er du en kasse, blæ? Du er en kasse, Kasper. Kasse, Kasper. Det er lige så sjovt som sidste. Nej, vent. Nej, det er bare den ikke. Du er en kasse, Kasper. En kasse. Det er det sjovt. Åh, der er 11 sekunder. Åh, oh, fuck. Hvor fanden? Jeg kan sgu da ikke gemme mig på 11 sekunder, Kasper. Jeg elsker at sige mit eget navn til en anden. Fuck. Gem dig. Jeg lovede ikke at gemme mig. Din kejl, mand.
Nej. Let me get up. Nu kan jeg se dem alle sammen. Hey. Han så ikke, hvor jeg gemte mig. Bortset fra, jeg kan se alle jer. Jeg har et problem. Jeg er i en kasse. Nej! Nej! Der er en anden spiller, som der gemmer ind i mig! Fuck ham! Nej, der er... Stå stille, spasser. Mig? Nej. Ham, som der gemmer ind i min kasse. Hvad mener du ikke ham, som gemmer sig ind i dig? Fuck. Fuck up! Der er nogen, der går efter mig. Åh, oh, shit, jeg blev skudt fra siden. Jeg skal løbe nu. Hvad fanden er dig, der løber? Nej, jeg er død. Ja, du lige, jeg lige hoppet forbi dig. Nej, du må ikke det slå mig. Det kan umuligt gøre, fordi jeg var død. Jeg klarer, folk de slår mig. Hvor er du hen? Er du død, eller hvad? Du er død. Sandwich. Nu går jeg ud og tager noget saft. Vent 2 sekunder. Yes. Ah, sandwich. Sandwich, sandwich, sandwich. Sandwich. I like sandwich. Oh, wow, wow. Sandwich, sandwich, sandwich. Oh, wow, wow, wow. Sandwich, sandwich. Sandwich. What the fuck? Så er jeg tilbage. Det er løgn, det der. Sandwich er sindssygt god. Hvem? Sandwich. Hvad fanden er sandwich? Sandwich, du ved. Kaktusen. Nå. Og har han bare løbet rundt hele tiden? Han løber rundt hele tiden. Du har ham der, der løb lige forbi mig, der er død. Åh, oh, fuck. Ja, det er så irriterende, ikke? Og jeg ville også have været... Jeg ville nok ikke have været død, hvis... ham sådan der var inde i mig. Der var 2 kasser. Mig og ham. Og så den tredje kasse, der var en rigtig kasse. Det er løgn, det der. 2 sekunder. Hvad fanden derovre, du? Voldtager mikrofonen. Victory. Kom nu, jeg vil ikke fede dem. Selvfølgelig kommer du lige, når jeg stopper videoen. Ja, så start den igen. Skulle du imponere dig, mand? Start! Så, okay. Kasper, nu skal vi sæde ned med ud og... Hvor er du henne? Nu skal vi sæde ned med ud og boldkøre. Eller, nej. No. Vi skal faktisk ud og brænde køre. Jamen, hælge med kom og tag mig. Møv. Hvor ved jeg, kan hoppe højt. Hvad er du? Du er... Du er big. Hvad? Har du noget i munden? Mig? Ja. Nej. Nå, du roder med en eller anden, sådan der larme. Mig? Ja.
Prøv at sige noget. Hallo? Ja, lyden blev lidt lav, men jo, det gik der væk, tror jeg. Og nu dør jeg lige lidt. Og... top secret. Irritant, man ikke selv kan gå rundt. Jeg slår en ihjel der. Nå. Jeg går stadig rundt og leder efter nogen, som jeg kan slå ihjel. Og lige om nu så dør jeg, fordi jeg kun før fik fra liv. Der er sgu et eller andet her, der ikke... Hvor er der noget liv? Det ved jeg ikke. Jeg har brug for noget liv for helvede. God damn it. Jeg kan ikke finde nogen. Der er 6 spillere tilbage. Kom nu. Rolig, jeg kan altså ikke... Jeg skal også have noget liv, altså. Tænk, hvis jeg kunne. Hvad? Den tager om. Hvorfor møder jeg hele tiden en gut? Det ved jeg ikke. Nu dør jeg altså. Penis? Ej, sgu der ikke nogen, der hedder penis. Quack. Hvad fanden er den ikke quack? Quack? Min hund hedder sgu da ikke penis, mand. Der er da ikke nogen, som kalder sin hund for penis. Kom her, lille penis. Penis, kom her. Det er måske. Det gav minus, det var. Hvad gav minus? Du er edderbakken forstyrret, men det ved du godt, ikke? Mig? Ja. Er dig, der går der? Ja, jeg er lige bag dig. Nej, det er sandwich. Sandwich. Han er samme hat som dig. Vi mangler 4 spillere, kom nu. Kom nu. Come on. Go to the job, der. Jeg skal nok Nu står jeg lige her og kigger, om der er noget her, som du ser mistænkt som ud. Du ser mistænkt som ud i det hele taget. Prøv at se, jeg flyver! Wow! Jeg kan også flyve. Rigtig røg højt. Så slå den der. Hold nu op med at gå hele tiden. Der er nogen. Hvad der sker? Kommer du op og skændes med din mor? Ja. Hvad siger hun? Ja, jeg skal lave lektier. Det er også vigtigt. Blikregning eller hvad? Nej. Jeg skal, hvad hedder det? Jeg skal bare lave lektier hver dag, men jeg har ikke nogen for i dag. Jamen, så er det værd. Det må jeg ikke. Men jeg kan jo ikke lave noget, som jeg ikke har for, vel? Nej, det er sgu da også rigtigt. Så lytter jeg bare til noget tysk om lidt. Jeg er tysk. Jeg ved ikke, om jeg dør. Jeg dør helt sikkert nu. Hvad? Den er blevet væk! Jeg har den ikke. Det er vildt. Ej, stop. Sådan der. Jeg tror ikke, jeg bliver fundet. Hvad laver du? Hopper du rundt? Nej, der var en, der gik forbi mig og kiggede direkte på mig. Han tænkte sikkert, den ser mystisk ud. Den ser mystisk ud. Men problemet er bare, at jeg skal finde en rigtig vinkel, så kan jeg se det hele. Men det er pisse svært. Skal jeg? Så kommer den samme ind og kigger. Du kom der ind til. Så kom lige ind forbi mig. Hvor er det af. Du kom der ind til. Ah.
genialt. Og nu er der lige en, der går og kigger på. Jeg troede lige, han ville stoppe op og slå mig ihjel, men så gik han videre. Fuck, hvad vi ved mig. Åh, hvor er det genialt, det er. Der har været 4 spillere, der er gået forbi mig. Vi tager denne runde, så stopper vi bare. Og der var en til. Det er klart nu. Den er rund og fuld af tandhjul. Nej, ikke min. Ej. Åh, kæft. Jeg hader de der unge, jeg tror, der lige skal snakke i på Team Fortress eller i Counter-Strike eller hvad fuck de hedder, alle de der spil. Og så står de og snakker om alt muligt underlige ting. Små lortunge. Nej, nej! Og hvor gamle er de unge, som du snakker om? Jeg er 7-8 år eller noget, 10 år. Pisse irriterende. Nå, hvor er du henne? Er du død? Og du er 23. Jeg er 23. Der var du. Hvor yngre er jeg egentlig end dig? Du sagde, du var 14 år i går, ikke? 17, 18, 19, 20, 21. Jeg tror sgu, jeg er 9 år yngre end dig. Vi skal møde. Ikke i virkeligheden, ikke endnu. Ikke endnu. Ej, det er bare sjovt. Vi skal møde. Nej, jo, jeg opsøger dig. Oh fuck. Hvad har jeg råbt mig ind i? Jeg ved, hvad du hedder. Det er nogen med Blackholm. Nej, ikke Blackholm. Jo, Blackholm. Fuck! Run Frost. Hvad fanden ligner det, jeg gør? Dør. Sandwich! You can do it! Hvad har de bedste steder? Hvorfor har han de bedste steder? Fuck ham. Han hopper sgu da som en høbal. Ja. Men det var hyggeligt. Ja, det synes jeg da. Ja. Nå, annullerer. Vi gider ikke til den næste. Nej. Ja, jamen tak fordi I så med. I må have en rigtig, rigtig god dag. Og vi snakkes. Og vores gæst. Vores gæst. Altså, er du sgu da? Ja. Hvad fanden er du så? Det ved jeg ikke. Det ved jeg. Han ikke ved noget som helst. Mm. Nå, I må have en rigtig god dag. Se sig.